Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på 7 utrolige børn, du ikke vidste fandtes. Vi starter listen ud med Gabby Jean Grass, som tilbage i 2004 blev verdensberømt for at være en lille pige, der ikke kunne mærke smerte. Problemet ved dette var, at Gabby ikke forstod, at nogen ting gjorde ondt, fordi hun ikke kunne mærke det, og derfor kom hun meget til skade som barn. Hun smadrede blandt andet alle sine tænder ved at tygge på legetøj til blodet væltede ud af munden på hende. Derudover tyggede hun sine egne fingre til blods, rev i sine øjne og generelt bare skadede sig selv, fordi hun ikke rigtig forstod det. Det var så slemt, at Gabby nærmest permanent gik med svømmebriller og var under konstant opsyn for at passe på hende. Den dag i dag er hun juridisk blind og har fået lavet nye tænder af et tandlægefirma, som hørte hendes historie. De fleste mennesker bliver født uden særlig meget hår på hovedet. Men Junior Cox Noon mangler på ingen måde hår. Da han blev født, havde han nemlig rigeligt af det. Og i en alder af kun 8 uger, havde han en manke, som kunne gøre selv en løve misundelig. Juniors hår gror utrolig hurtigt, og heldigvis for ham er hans mor frisør. Så det gør det selvfølgelig en smule lettere at håndtere. Han blev også ret hurtigt berømt, og blev kaldt for Englands mest behårede baby. Folk var totalt vilde med den lille fyr. Det næste barn, vi tager et kig på, er Giuliano Strove, som er kendt for at være en af verdens yngste bodybuilders. Strove blev født i 2004, og i en alder af kun 2 år var han allerede begyndt at træne, løfte vægte og slå verdensrekorder. Han var uden tvivl det stærkeste barn i sin klasse, og det var nok ikke ham, man havde lyst til at drille. Den dag i dag er Giuliano Strove en bokser, gymnast og bodybuilder, hvilket nok ikke overrasker særlig mange. Strove er uden tvivl en imponerende fyr, og man kan kun respektere, hvor dedikeret til sporten han allerede som en lille dreng var. Næste utrolige barn på listen er Bella Deviatkina fra Rusland, som er en lille pige, der kan snakke rigtig mange sprog. I en alder af kun 4 år kunne hun snakke 7 forskellige sprog, hvilket er langt flere end de fleste mennesker lærer at snakke på et helt liv. De 7 sprog, hun snakkede, var engelsk, spansk, tysk, fransk, kinesisk, arabisk og selvfølgelig russisk. I en alder af 8 år havde hun også lært italiensk, og ifølge hendes mor kan de fleste børn lære at snakke mange sprog, hvis de går i gang som børn. Halløj, jeg afbryder lige videoen. Vidste du, at hvis du klikker på like og subscribe-knappen, så har du chancen for at vinde din helt egen mega nuttede elefant. Så ja, så det. Subscribe og like. Bye bye. Lad os tage et kig på et andet intelligent barn, som er Aynan Celeste Cawley, der muligvis har verdens højeste IQ. Cawley skulle angiveligt have en IQ på hele 263, og han underviste for første gang andre i en alder af kun 6 år. For at sammenligne havde Albert Einstein en IQ på omkring 160. Så selv for Einstein er der lang vej op til Cawleys 263. En normal IQ ligger mellem 90-110. Så du kan nok godt selv høre, at 263 skiller sig en smule ud fra mængden. IQ betyder dog ikke alt i den her verden, men det er alligevel en smule imponerende at have en IQ så høj. Næste barn, som vi tager et kig på, er Desambulet Katokav, og han blev berømt for at være verdens tungeste barn tilbage i 2003. Katokavs store drøm som dreng var at blive en rigtig sumo-wrestler. Du ved, de der meget store mennesker i meget lidt tøj, der slås. Da han fyldte 6 år, var han lige under 90 kilo, og da han fyldte 9 år, var hans vægt nået op på 146 kilo. I en alder af 17 år toppede han sin vægt med 230 kilo, og det var her, han besluttede sig for, at han gerne ville tabe sig. Året efter til hans 18-års fødselsdag havde han tabt 54 kilo, og vejede nu kun 176 kilo. Han døde dog desværre tilbage i 2020 i en alder af kun 21 år. Vi slutter listen af med Charlotte Garside, som fik titlen for at være verdens mindste pige, der er blevet født. Hun havde en højde på 25 cm og en vægt på kun 900 gram. Man kunne let tro, at hun bare var en dukke, men det er hun skam ikke. Charlotte blev født med en væksthæmning, og lægerne mente, at hun højst ville blive 1 år gammel. Det fik de dog ikke ret i, og i en alder af 5 år var hun vokset til 68 cm og havde en vægt på 4 kilo. Det kan godt være, at hun er lille, men ifølge flere har hun en stor personlighed og er fyldt med livsenergi. Psst,
Hvis du smider en kommentar ned i kommentarfeltet, har du muligheden for at blive dagens kommentar og komme med i næste video. Hvad venter du på? Skriv en kommentar. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.